Hvad så, dudes, og velkommen til afsnit 3, hvor jeg bliver løftet af en pterodon. Ja. Vi har simpelthen fået okay mange levels op. Vi har craftet, vi har gjort alt muligt. Vi har simpelthen været mega aktive for at få den her sad her til den her. Så ja, Christian er der. Yep. Christian. Jeg skal lige have ind og stemme. Ja, det er i orden. Den der fugl, det er jo ikke ligesom en Argentavis eller noget helt andet. Ja. Sådan en fin knold der. Bum. Vi har tænkt os at flytte hen til... Der omkring midten af mappet. Se der, der er selvfølgelig en pteron. Ja, wow. Efter vi har ledet så længe. I kan se, at der står sådan noget som fugl og metal og dyr på min map. Metal og dyr, det er fordi, der er nogle fede dyr ude på den der lille ø der, som vi kan se dernede. Og der er også, der er god for metal på. Men der er bedre steder heroppe. Vi kan vist godt nå herhen på toppen. Der var en fugl. Det var fordi, der var en... Hvad hedder den der fugle nu, der er mega overpåret? Quetzal. Ja, der var en Quetzal. Yep. Jeg har stadigvæk ikke fået noget tøj. Christian, han har bare taget det hele gejlet på, mand. Men mig og Christian, vi vil vende tilbage, når vi har fundet vores sted. Der hvor vi skal bo. Ja. Så vi ses. Vi er tilbage om, kun der om minutter. Vi er ankommet, god til Friday Rob. Rimelig fedt. Det er simpelthen her, hvor vi skal bo. Christian, kom lige over. Nej. Det vidste jeg synes ikke. Der er sådan en giganto længere derovre, hvor du kigger henad. Kan du se den? Seriøst? Ja. Fuck. Nej. Det er rib. Nej, vel. Det er dernede, hvor der er en masse træer. Sæt på syvn, Markus. Fuck. Ej, sorry, jeg bander, men altså... No way, man. Gigantoraptor, Ja, vi skynder os bare at bygge her, Marcus. Jeg skynder os at bygge et stenerhus. Steneren, den er der. Ja, ved du hvad, jeg holder lige øje med den. Og ja, så kan du hurtigt bygge. Ja, jeg er tilbage, når vi har samlet lidt ting. Held, dudes, indtil Gigantor... Nej, den flyver over mod vand. Den er over mod vandet af, hvor vi bor henne af. Fuck, Christian, den kan altså godt komme op til os, bare lige info. Er der ikke andre steder, hvor vi kan bo? Den der er et mega farligt sted, men er et pissegodt sted at bo. Ja, det er et sygt sted. Nej, det er den giganto, den grønne. Er det? Er du sikker? Ja. Men at den kan komme så hurtigt derover alligevel? Markus, vi begynder bare at bygge. Prøv at se, nu den er allerede langt væk, Markus. Det kan være, den bare bliver den vej. GG, det håber jeg. Men så skal du hurtigt ned og samle ressourcer nu. Ja, jeg har bare lige en. Jeg flyver dig ned. Men ja. Du bliver nødt til selv at løbe tilbage. Her, pas på, ikke også? Det er virkelig farligt der. Vi bor også lige ved siden af sump. Ja, jeg vil samle nogle ting, og så er jeg tilbage. Yep. Giganto er stadig lige så langt væk, så det er fint. Den er langt væk, det er godt at høre. Vi har nogle byggeting. Min ven, han spurgte ikke om, hvad kanalen hed. Nå. Ja, lige meget. Hvor langt kan vi egentlig bygge ud? Kan vi egentlig godt bygge? Hvis det er på grund af den sne, der den lige snitter. Det burde det jo. Og se, hvis den var level 120 giganto. Ja, det den dræber en spinno nu. Nej, Christian. Det er træls, det her. Hvad nu? Jamen det er bare huset, det er bare... Møg træls lige nu. Blev det grimt? Nå, men det er bare... Lige nu der kan vi bare ikke lige bygge noget sted der. Så går den egentlig lige lidt for langt. Det er træls. Ja. Kan jeg... Kan du så ikke bygge på et andet led eller noget?
Så må vi have en lille, hvad skal man sige, to huse eller noget, det ved jeg ikke. Altan eller noget. Ja, det er ja, to huse er også fine. Den her sten ude ved enden, ikke også, den gad jeg godt fjerne. Der er det, der fedt nok. Jamen, der skal lige en... Kan du ikke sætte en her? Jo, jo, der kan jeg godt sætte en, men det her om... Jeg kan godt lige have haft en tok længere ned. Det er lidt træls. Det kan jeg ikke. Ja. Så om jeg skal demolish dem her, eller om vi godt kunne have sådan en lille ekstra rød rum. Det er faktisk fint. Ja, så det kunne være sådan en ting. Så mere foundations her. Ja. Det vil vi samle. Markus, det her sted her, det er bare altså en og skab, der skal stå. Ja, henad. Skal bare stå. Med alt muligt materialer. En og skab. Yep, jeg tror, jeg vil samle noget træ, noget mere. Så jeg begynder lige at prøve at se, om jeg kan lave dem der. Skab. Yep. Jeg er tilbage, eller mig og Chris, vi er tilbage lige om lidt. Ja. Når vi har fået skaffet noget foundation og noget wall. Så vi er tilbage lige om lidt. Hej hej. Okay, vi er tilbage. Vi har tænkt os at tæmme en raptor, som går dernede omkring. Den er så tæt på vores base, at det ville være farligt ikke tæmme. Ja, vi vil gerne tæmme den, så vi vil klatre op på den, en af dem der sten og skyde ned, ikke? Men vi skal nok, ja, vi skal nok lige have lavet nogle flere pile, så det går vi i gang med. Vi kommer tilbage, når det er, at vi går i gang med at twanke. Så, hej hej. Okay, du er tæt på at falde ud op under mig. Det er svært at parkere dig her. Ja, men det er godt nok. Det er fint parkeret. Hvor er den? Ja, hvor er den egentlig? Den er løbet hele vejen herned. Jeg lukker den lige. Woohoo! Og Christian, han giver ikke en fuck. Jeg kan bare høre den. Okay, lad os se. Der har vi den. Okay, jeg nåede ikke at sige, hvor livet den var. Ej, det var en misser. Kan du stå stille? Kan du stå stille? What the fuck, dude? Jo, yeah. Yes, den er kun level 20, men det er sgu da godt nok. Det er fint, det er et fint level, det er godt level. Det er ikke så galt. Start. Jeg har 15 med og putte ind i den. Ja, jeg har 20. Jeg ved ikke, hvor jeg havde det fra, men det har jeg. Jeg har også 20, så... Nej, 70, undskyld. Der er lidt forskel på 20 og 70. Ja, det... Nå, dudes, derude. Så er raps hernede. Vi venter med at navngive til noget... Vi vil have et navn af jer guys derude. Eller ja, det er måske lidt for tidligt at bede om. Jeg ved aldrig om der skulle komme et eller andet dyr ind over. Der kommer jeg det. Men altså, tæmmer vi en ny. Det kommer til at tage lidt tid, før vi begynder at navngive dem. Fordi at lige nu der har spillet vi bare en masse arcs, og ja. Hvor mange episoder vi har lavet på en dag? Det er en female raptor. Og den tog lige tid. Tredje episode på... Og den er kvartvejs, Markus. Det er svært, at afsnitten ikke lige så lange. Er det, vi kede af? Fordi det er en demo-version af Bandicam. Men ellers så er Bandicam et fint program. Det kan anbefales. Ja, det kan bare ikke filme ret lang tid. Så det er bare rip. Men vi vil vende tilbage, når Raptor den er tæmmet. Fordi at det kommer til at tage noget tid, og det er der ingen, der magter at se. Så vi er tilbage, når den er tæmmet. Eller... Christian har lige noget, han skal sige. Guys! I må godt skrive i chat, om I vil se, at vi tamer dem, eller om vi bare skal skippe det. Hvis I vil se, at vi tamer den, så siger jeg bare lige, at så får I ikke ret meget andet ud af videoen. I får ikke ret meget at se, når vi bygger lidt på huset, når det er, vi... Spørg, om I vil se, når vi hakker materialer. Ja, men... vi skal nok vise de spændende klip. Vi vil helst gerne have de fede af det, ikke? I skal tænke på, at vi kun har 10 minutter at filme i. Okay, guys. Det er jo ikke lang tid, så hvis I vil bruge hele de her 10 minutter på at se den der blive tæmmet, så er det fint nok. Men hvis I vil have 1-2 minutter, så er det også fint. Så vi ses, guys. Hej, hej. Okay, sådan der. Vi vil gerne have et pigenavn til den her flotte pige. Skriv noget i kommentaren, hvad for navnet skal være. Vi nævner det i, eller vi slår det op i en af de andre videoer. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Smid et like, hvis I kunne. Smid et dislike, hvis I ikke kunne.